Line, her på Færøerne kender vi dig bedst som tv-vært. Og det var du har også lavet tv i rigtig mange år. Ja. Vi kan for eksempel nævne Mors Hammer, Room Service, Tour de France og Sporløs, Onsite og Godmorgen Danmark. Hvordan kan det være, at tv bliver netop din medie? Jamen det er også en tilfældighed. Det var ikke et job, jeg søgte, det var et job, jeg fik tilbudt. Jeg havde faktisk arbejdet i Stockholm og spillet ishockey i Sverige i et par år og kommer hjem, og jeg var faktisk i gang med at læse fransk og samfundsfag på Københavns Universitet. Og så vil skæbnen bare, at jeg gennem min ishockey pludselig bliver spurgt om jeg kunne tænke mig et job på TV2. De stod og manglede desperat en kvinde, som var sportsinteresseret, som vidste noget om sport, som havde et hjerte, der bankede for sport, og som kunne matche Morten Stig Christensen, den gamle håndboldklippe. Og så tænkte jeg, jamen helt ærligt, man siger ikke nej til sådan en mulighed. Så jeg sprang ud i det, og jeg mødtes med redaktionssekretæren og redaktionschefen på Sporten, og vi mødtes på en restaurant i København, og det var sådan en italiensk restaurant med rød og hvidtærende due. Og jeg kommer ind, og jeg har aldrig set de her, den ene kendte jeg godt fra tv, og de havde så mange tømmermænd. Jeg kunne se på, de stank af øl. De stank simpelthen så rigtig dagen derpå. Og vi sidder inde ved det her bord, og de sidder der, og jeg sidder her. Og så siger de til mig, hvad kan du læse? Jeg siger, jeg kan læse. Ja, selvfølgelig kan jeg læse. Nå, men kan du læse det her telegram for os? Og han hævde sådan et stykke papir op af lommen. Helt krøllet var det. Og så var det et telegram om Gert Bo Jacobsen, vores gamle europamester i boksning, som havde bokset mod en tysk René Weller. Jeg gik ud på toilettet, jeg kunne huske, at jeg sad derude på toilettet, og så læste jeg den der tekst igennem for mig selv. Og så kommer jeg ind i restaurant, og de sad så og dulmede den der bagstivert med en øl. Og så jeg læste det her telegram op, den ene kigger på den anden og siger, hun kan sgu godt læse. Kan du starte om en måned? Eller jeg tror, det var en måned efter. Du får 25.000 plus pension. Og jeg havde aldrig hørt om så mange penge i hele mit liv. Så jeg sagde, ja, det kan jeg godt. Har du nogensinde fortrydt det? Aldrig. Ikke et sekund.